blikket. Vi fra den meget højtstående militære personer. Det kommer ind, så kan finde på Rebun Salah. Altså, der skal jo virkelig meget til for at holde sådan noget i livet. Ja, det skal være, vi har ret. Uden repareres. Gulvet det er slidt ned gennem mange år. Og meget ret, det var slidt ned, siger du? Jamen, det er jo slidt cirka 20 mm ned. Okay. Lidt god blæsvær. Nej, har det? Ja. Jamen, det er der jo tit der. Ja. Ja. Og torsdag skulle det lige knap blive så godt. Interessant at se, når den kører. Og kommer den derop, jamen, så slipper den, og så kan vi holde balancen her. Yes. Men ikke fordi det kan sådan set en hel del.